Hej og velkommen til denne lille video fra eKøbmand.dk. Mit navn er Julian Christmas, og jeg vil forklare dig lidt om fordelene ved at have en webshop. Personligt så har jeg arbejdet med Magento siden 2009. Jeg kalder mig efterhånden en Magento specialist. Jeg har hjulpet mere end 150 butikker, iværksættere, mindre og mellemstore erhvervsdrivende med at komme på nettet og med at øge deres salg. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at du mødte vores lille maskot. Han hedder Jens, og Jens er købmand. Jens er vores symbol på en mindre erhvervsdrivende, en mellemstor erhvervsdrivende, som har en butik i sit lokalmiljø. Jens kunne sælge ting på gågaden, eller Jens kunne have en lille fabrik, hvor han solgte et kanon godt produkt. Jens han har et problem. Jens han kunne rigtig godt komme til at tænke sig at komme til at sælge noget mere, men hvordan er det nu lige Jens kommer til at sælge mere? Han har prøvet avisannoncer i lokalavisen, han har prøvet krak. Han har måske endda prøvet at omdele reklamer eller flyers i sit lokalområde for at tiltrække flere mennesker. Problemet for Jens kan være, at han er geografisk begrænset af sit nærmiljø, og derfor så er der ikke så stort et flow af nye kunder imod Jens' forretning. Det kan vi løse for Jens ved at give ham en webshop, altså en online butik på nettet, hvor Jens skal sælge sine produkter. Hvilke fordele er der så for Jens ved at have en webshop? Jamen fordelene for Jens ved at have en webshop, eller egentlig for dig, hvis du vælger at starte en webshop, det er, at du tager et skridt imod flere salg. Det er en aktiv beslutning, og du lader de ca. 5 millioner mennesker i Danmark kunne besøge din forretning 24 timer i døgnet. Der vil aldrig nogensinde være lukket, så hvis Grete i Nyborg eller Susanne fra Aarhus, hun gerne vil bestille noget i din forretning, jamen så kan hun gøre det 24 timer i døgnet. Med en webshop eller en online forretning, der får du andel i den stigende omsætning på internettet, og det vil sige, at du øger dit salg, du får et mere salg, og du får ophævet den her geografiske begrænsning, du måske har i dit salgsarbejde i øjeblikket. Det, som jeg gerne vil advare dig lidt imod, det er, at der er rigtig mange af vores konkurrenter, som har utroligt dyre abonnementer, hvor du bliver bundet i måske 3, 5 eller 6 år. Det gør vi ikke. Man kan sige, at når vi først har udviklet din webshop, så stiller vi hosting til rådighed for den, men synes du en dag, at du har andre behov, eller du gerne vil arbejde sammen med andre programmører, jamen så er det hele programmeret i en open source løsning, og det betyder simpelthen, at du kan rykke til hvor hen i verden du vil, og du kan få en virksomhedsprogrammør til at lave det. Du er altså ikke bundet af os. Det er vigtigt for mig at sige, at alle de løsninger og alle de webshops, vi laver, de er selvfølgelig mobilvenlige, de er responsive. Det vil sige, at de ser godt ud både på telefoner og tablet, og det er meget vigtigt, da det både betyder noget for dine søgeresultater i søgemaskinerne, og det betyder også noget for din brugeroplevelse, fordi vi kender alle sammen det der med at skulle sidde ned og frem og tilbage på vores smartphone for at finde køb nu-knappen. Det skal selvfølgelig se lige så lækkert ud på telefoner og iPads, som det gør på computerskærmen. En anden ting, der er vigtig, det er, at hos eKøbmand.dk, der har du en personlig kontakt. Du får en personlig kontaktperson, som følger dig fra A til Z. Vi starter den indledende dialog. Vi snakker om, jamen, hvad er det, du gerne vil opnå? Hvad er det, din forretning kan? Hvad er det, vi skal lægge vægt på? Og hvad er det for nogle kundesegmenter, du gerne vil møde ude på internettet? Og vi giver dig også efterfølgende et personligt kursus i, jamen, hvordan håndterer jeg så den her shopløsning? Hvordan lægger jeg produkter ind? Hvad så med mit første salg? Hvad hvis der kommer en reklamation? Hvordan tilføjer jeg nye tekster? Hvad skal jeg gøre for at søgemaskinen optimere? Hvilke søgeord skal jeg gå efter? Hvad er rentabelt for mig? Alt det tager vi ligesom i den personlige kontakt, og vi hjælper dig ligesom skridtet videre. Vi siger ikke bare, her er en løsning, vi hjælper dig. Så det jeg synes du skal gøre, det er at du skal tage fat i os, du skal ringe til os, du skal skrive en mail, eller du skal bare udfylde formularen på hjemmesiden, og så er jeg sikker på, at vi kan gøre dig fra bare en købmand til en rigtig glad e-købmand, ligesom Jens han er blevet. Jamen, hvordan får du fat i os? Det gør du på vores hjemmeside eKøbmand.dk, på telefon 28 60 31 21 eller på kontakt@eKøbmand.dk. Du skal også være mere end velkommen til at komme forbi til en kop kaffe på Falconer Allé. Der er altid kaffe på kanden, og jamen, så lad os få en snak om, hvad vi kan gøre for dig. Jeg glæder mig til at høre fra dig.